Hun så er kampen i aften. Sidst jeg talte med hende, der var hun positiv i forhold til den her kamp. Hun har fået rigtig god selvtillid af de seneste 2 kampe herude. Og så har hun altså også... It was the night before Christmas. We lived all alone in a one-bedroom house made of plaster and stone. I had come down the chimney with presents to give, to see just who in this dwelling did live. I looked all around. Strange sight to see. Undskyld, jeg taler bare med. Ja, måske er jeg med. Not even a tree. No stockings on the mantel, just boots filled with sand. The wall hung pictures of far distant lands. Medals, badges, awards of every kind. Så synd for de danske Sobering plot came alive. Alle 4 par blev diskvalificeret af det internationale badmintonforbund. Now you have a chance to become true Olympians. That honor is determined not by whether you win, but by how you compete. Ved åbningsceremonien blev den olympiske ånd hyldet og understreget. Derfor er det måske... Det er også en sørgelig minut. Hej, jeg siger det lige for dig. Der står hej. Jeg siger det, der står. Hej, chefsnummer her. Jeg har en trist nyhed til jer. Danmarks største har kommet til sin tid og blev taget ned igen af Sulaki. Og de kommer aldrig op igen. Det er så irriterende, den har gang med. Men der kom en, der hedder dkh.com, den var det ikke åbent. 31.1011 til 14.07.2000. Der har været nogle fine dage at gå op i nordmænd eller venstre. Men nu har man det kommet til sin venner. Den 14.07.2000 vil blive haft og den 31. januar blev det åbnet for første gang. Vi i Hapdk takker for os. Den hedder tusind tak for alt. Hapdk tak for de gode spiller. Altså, står der. Tak for de alle online rekorder. Altså, hvis man går ind på YouTube, hedder det tusind tak for alt. Hapdk. Men sidst, men ikke mindst, tak til dig. Vi takker dig for tak for jer og jeres opmærksomhed. Tak, Hapdk.